Altså, vi er jo super glade for møblerne her fra Saget, fordi at de skaber bare sådan en rigtig hyggelig atmosfære nede ved os, og os gæster de er fuldstændig pjattet med dem. Så vi er meget, meget glade for dem. Vi har valgt at være ambassadør i Aalborg Zoologisk Have, fordi vi godt kan lide at støtte det lokale. Og her der kan vi vise vores produkter både til de lokale, der kommer, men også til alle de internationale gæster, der er i haven. Jamen, det er fantastisk at se Sagets møbler i brug, se børn og voksne, der har en god dag og hygger sig i vores møbler. Det er faktisk relativt nemt at holde møblerne ved lige her, fordi at de netop kan tåle både fugt og også lidt skidt, som der jo naturligvis er i et zoologisk have. Så af den grund er det også en kæmpe fordel for os, at Saget har vi lavet det her rigtig gode samarbejde med os. En god ting er, at vi kan optimere oplevelsen for gæsterne her i haven, og en anden god ting er, at vi kan være med til at støtte det, som Aalborg Zoologisk Have gør for dyrene, både her i parken, men også i det fri. Det har stor betydning for os, at vi har fået Saget som ambassadør her i Aalborg Zoo. Blandt andet så kan man sige, at så har de været med til at skabe de her helt fantastiske miljøer, som gør, at det er rigtig hyggeligt her. Men ikke desto mindre så er de også med til at bakke op omkring det arbejde, vi gør for naturbevaring, både i forhold til de truede dyrearter og deres levesteder. Og i det her tilfælde, så kan man sige, så er Saget jo ambassadør også for vores orangutanger, som vi har her i baggrunden. Så det er vi rigtig, rigtig glade for.